Ja, udviklingen sker jo løbende. Og jo mere man forsker eller finder ud, hvad man kan behandle eller diagnostisere, jo mere bliver det udviklet. Altså, jeg kan ikke sige, at det er en fast tidspunkt. Nej. Det synes jeg ikke. Men selvfølgelig er de sidste 20-30 år sket der mere end, lad mig sige, 50 år før. Ja. Det kan I jo selv se ved mobilerne. Eller? Ja. Det er vi. Vi er dybt afhængige. Hvis lige her på intensivafdelingen et computersystem bryder ned, eller trådløst netværk, så er vi faktisk lidt lost. Fordi vi indhenter alle data, altså alt hvad patienten får i medicin eller alle mulige behandlinger, det bliver så samlet op i et journal. Ja. Og det trækker vi direkte ud af apparaturet. Og hvis det bryder ned, så har vi ikke de informationer. Ja. Så er man afhængig i den stil. Ja. Det er vores daglige top. Hvad? Det er vores daglige arbejde. Okay. Det er en stor tid. Det Største del, ja. Det bruger jeg meget tid på at vedligeholde. Det er jo sygeplejersken. De har ikke noget at gøre med apparaturer vedligeholdt i den stil. Okay. Jeg som tekniker tager det der arbejde. Så det har I sådan fraskilt? Så der er nogen, der har de har kun patienter. Okay. Altså man kan sikkert gøre en stor del, som lidt, lad mig sige, gammeldags, infusionere med hånden, eller ventilere med hånden, men ikke ved alle patienter samtidig. Okay. Og er I også på en uddannelse til at gøre det, altså uden teknologi? Sygeplejerske i hvert fald, ja. Okay. I forebyggende vedligehold. Hvad? Med forebyggende vedligehold. Okay. Altså vi tager apparater ud af drift og tjekker dem med alt, hvad vi har, og alt, hvad apparatet skal kunne. Så det er vedligeholdelse? Ja, der er faste intervaller. Ja. Ja. Man skal næsten ved alt have en computer med. Ja, så det gør det nemmere, hurtigere? Ikke umiddelbart, nej. Hvordan ændrer det? Er mere... man er mere afhængig af at hvad skal jeg sige det? Altså hvis jeg nu skal teste den der anæstesiapparat, jeg lige har set, så skal jeg lave et testprotokol, altså sende data ind i en computer. Okay. Selvom jeg får alt det, jeg tester op på det der display. Okay. Så er det fordi, den kan mere, computeren? Nej, det er også en testprogram for at dokumentere det. Altså dokumentation er også en vigtig del i det der vedligeholdt. Det er jo fint at sige, at jeg har gjort det, men det skal være sporbart i den stil. Ja. Ja. Det er godt. Ja. Alt andet er ikke professionelt, altså det gør vi alle. Okay. Nej, ikke mig bekendt. Okay. Der har ikke været nedbrud herude eller noget? Med nogle af de ja, men altså det I har set ved det der depot, ja, når der var det er backup-apparater. Altså, eller de der dialysemaskiner, der har vi 3, vi har flest kun en af den der dialysepatient. Men vi har altså næsten til hver apparat en backup-apparat. Ja, okay. Det vil så sige, hvis der sker et nedbrud, og apparatet skal tages ud og væk fra patienten, så har vi altid en for at sætte til igen. Ja. Ikke i den stil, som det er udviklet, eller de der apparater er jo højteknologisk, med baggrund af forskning og så videre. Hvis vi altså ikke kunne det, så selvfølgelig er den kvalitet ikke. Ja, det er ikke muligt i den stil. Okay.
Jeg for min del vil sige ja til det, at den dødstal vil være øget, men jeg kan ikke sikkert sige det.